Hej og velkommen til Vejle Idrætshøjskole. Vi vil sindssygt gerne på Roskilde Festival 2026, og nu skal jeg vise jer, hvad vi kan byde på. Altså, hvem fuck tror du, vi er? Vi skal på Roskilde, vi skal drikke, og vi skal hore, vi skal være bedst liv. Her på VH, der værner vi meget om fællesskabet, og især fællessang, som er også noget, vi vil tage med på Roskilde Festival 2026. Selvom vi også fester hårdt på Vejle Idrætshøjskolen, så går vi også ret meget op i at rydde op. Alle hjælper, f.eks. som Bennett her, og som stiller. Vi kan se, at pandeposerne bliver taget. Der er i gang med at blive vasket gulv. Så er der jo rent på ingen tid. Skide godt.